Must be nice one, så. Men er det ikke det der... Call of the Light? Okay. Men ja, vi venter lige på den kommer. Fedt. Go for seals. Mange af de der... ja, nok. Har vi PvP. Yep. Så vi venter stadig på, den kommer. Swift Spectral Tiger. Er Blinkton dernede? Jo, Blinkton. Det er den. Jeg fik faktisk Mechanicus Chopper. Mechanicus Chopper fra den. Jeg fik faktisk en gem igen. Og der kom Battleground. Det var da nice nok. Men fordi vi ser den der Mechanicus Chopper. Det er faktisk denne her. Sådan en motorcykel. Men ja. Men nu har jeg bare lige fået Heartsteel. Den er rigtig fed og mega let at få. Det er ret vildt så let den er få. Man skal bare klare 3 Hearthstone battles i træk. Eller ikke i træk faktisk. Ikke engang. Bare klare 3. Så får man den her. Jeg fast og fattede ikke, den var så let at få. Ja, og jeg har også fået en mission drill. Det har været ret heldigt for mig. Det ved jeg ikke, om jeg faktisk har faktisk. Nej, det har jeg nok ikke. Jeg tror, jeg har den. Der er ret mange, der har den. Eller, nej, der er faktisk kun en, der har den. Vil du med? Jeg vil gerne have power. Jeg vil gerne. Okay, det skal nok han der. Så tager han den. Nå, en til med Heartsteel. Det kan jeg da også. Wow, det går godt for os egentlig. Det her er faktisk nok en... Nej, det gør du ikke. Han er god. Nej, han er overhovedet ikke god. Han er tyrannical. Nej, puha. Det er fy. Okay, hvor der har vist ikke nogen chance for. Okay. Jeg optagede faktisk før, men altså, jeg kunne simpelthen ikke optage det, fordi vi tabte for vildt i den battleground, på grund af, det var i Wilson Gulch, og altså, der var en, der havde full grief. Jeg tror kun, det højeste, der var en, der havde udover mig, det var nok, jeg tror nok, det var 3 stykker eller sådan noget i den stil. Men det var sådan ret nederen, fordi vi fik bare slag af dem. De slagtede os. Ja, vi var faktisk ude. Det var ret meget lige. Okay, jeg vil gerne have en orb, okay? Og der er en lige der. Så det er faktisk det her, så tage det. Lad lige noget lige. Så siger du undskyld, fordi du kommer og prøver at få den til A-formen. Nej, hva? Den er fræk knæk. Dør du bare! Jo, det kan man jo ikke. Hvor klog.
nej. Sådan der. Kig lige på mit liv. Oh, wow. Take it ice cream. What? Han kødder. Nå, jeg har også den der ork, men stadig. Stadig. Er han i bærform, eller har han bare mega meget liv? Og jeg kan faktisk ikke, det er sådan lidt irriterende, når man har den, ikke? Og så bliver man bare ambushed af en rogue. Fordi at hvis man har en power, sådan en af de der orbs, og bliver angrebet af en rogue, kommer man virkelig til at være en Hvorfor tager han de der orbs? Han har ikke sådan... Nej, det er bare dumt. Jeg skal snart have den der Dread Raven. Woo! No way. No, yeah. Bare tag den. I don't care. I don't even care. Kom her. Lille pige. Lille pigen. Nej. Det er da bare provokerende, hvad? Okay, der følger jeg. Sådan der. Nu kan der godt damage. Så. Så vil jeg bare komme ind. Kom her. Den må blive med. Det var faktisk lidt dumt, jeg brugte min cooldown der. Ja, der kom. Kom, lille ven. Der døde jeg. Og det var hurtigt, vi vandt den egentlig. Endelig damage. Har Lions ikke skadet med? Den er... Ja. Okay. No. Jeg kan noget nice. Hvor er den? Den her. Ja, kom efter mig, mine små efterfølgere. Den er mega nice, den Red Rub. Jeg fik den. Så kan man få critters til at følge efter en. Det lille her. Det var i 5 minutter, tror jeg. Yay! Vandt. Tak fordi I så med. Og det glemte jeg at sige, jeg har fået et nyt filmprogram. Det håber jeg, I kan se. Kvaliteten den er blevet lidt bedre. Og jeg kan skrive ting på skærmen. Og sådan alt muligt, hvis nu det er. Jeg glemmer at sige et eller andet. Og jeg kan redigere nu, fordi jeg plejede faktisk at filme med QuickTime Player, og så som ikke engang er specielt godt i kvaliteten. Og så det hedder redigere med iMovie, men det kan man ikke mere, fordi den nye opdatering iMovie det bliver sådan lidt dårligt nu. Så ja, nu har jeg fået det her, der hedder ScreenFlow, som er rigtig smart. Ja, det var mest bare det, så håber jeg kan se det ved kvaliteten og sådan noget. Jeg tror det han her, der prøv at høre. Det kommer fra, når 2 skildpadder laver. Haha. Nå okay, vi ses. Håber I kunne lide det.
læg en kommentar, subscribe og like. Hvis I kunne lide det, ikke? Ja. Hej.